Vi er i gang med at lave en film om 2 amatører, som vil lave baglæns i en snedling. Hold da kæft! Din tur, kom nu. Okay, Mathias igen. Fuck, det er fedt her, mand. Der har vi Julian, der lavede forlæns. Det er de gode nok til, men baglæns, det går sgu ikke særlig godt. Han gjorde det sgu! Gjorde du? Ja, jeg gjorde det! What the fuck? Oh my god, Mathias. Du skal bare op. Bare op. Fuck, altså dig, det der. Han gjorde det igen! Så er det Julians tur, mand! Woo! Hej, julemand! Ja, det er så Julian. Er det min tur? Nej, ikke noget. Derhen. Hvad fanden var det for tricks, det der, mand? Det der, det kalder jeg godt nok ikke en baglænser. Det er Julians model. Den dårlige model. Han gjorde det! Og han landede på benene endda. Det er faktisk ikke så svært. Ja, det skal på YouTube, der. Jo. Nej, Jo. det gider jeg ikke. Okay, så lad det bare være. Okay, nu skal Mathias lave det syge tricks op for taget af. Jeg gider ikke have det på YouTube. Skal jeg lave en heroppe fra? Ja. Jeg gør det derovre fra. Nej, deroppe. Kom nu, du skal lave forlæns. Derfra. Ligesom du lavede før, hvor al sneen faldt ned. Fuck det. Fuck havnepolitiet, mand. Okay, jeg laver bare lige et eller andet op. Er det så mig bagefter? Julian, filmer du? Noget nu, Filmer du, Julian? Hvorfor er det min? Jeg gider ikke have det på YouTube. Der? Jeg har det. Hvor er noget? Jeg gider ikke have det på YouTube. Hvorfor? Det er lort. Ej, come on. Så ligger vi bare... Så ligger vi bare på kanten på computer. Kom nu, Julian. Nej, jeg gider ikke. Hvorfor vil du ikke have det på YouTube? Det ved jeg ikke. Jeg var just det. Okay, vi lader bare være lidt på YouTube. Kom nu. Godt. Vis det til vores venner. Og hvis vi gør, så kan vi bare klippe dig væk. Ja, så er der bare sådan... det var lige før, de mobilen røg ned i sneen. Prøv at få, Julian. Jeg laver lige en til. Ja. Jeg har ikke set noget. Ja, man kan se en snump, det er rigtigt nok. Jeg kan fandme. Du skal også prøve. Det er bare mega koldt de første 100 gange. Lander du ikke på benene? Jo. Det er ikke sådan, det gør. Jeg tror faktisk, det er bedre end mig nu. Jeg hopper bare. Jeg tænker ikke på, hvordan jeg gør. Jeg hopper bare. Ja, det gør jeg også. Jeg hopper bare. Jeg tænker ikke på, hvordan jeg lander. Ja, det er lige godt. Nu. Ja. Nu tør han ikke mere. Så vil jeg prøve igen. Benjamin, vil du filme? Ja. Tag de handskerne af, så han ikke bliver våd. Jo. Nej. Jo, jeg tager dem herop. Jeg lægger dem herop så. Er du klar? Filmer du igen? Gør Benjamin. Fuck, den var syg, mand. Du skal bare hoppe op og sådan noget rundt. Jeg vil vise en træk op for tagrenden af. Ja, tagrende tricket. Hey, du tager kælken og kører ned. Ja, vi laver også kælketricks. Ser vi, om vi kan lave forlæns den der. Jeg lader prøve ind til de der vælger, der kører ned med. Ja, op derfra. Bare lav sådan en sidelens, se. Ja. Kast bare sådan en sidelens. Jeg kan ikke lide, hvad der står der. Hvorfor så ikke vælgerne? Fuck. Det er fandme ikke engang svært. Nej. Det er nemmere end forlæns, vil jeg lige hilse at sige. Ja, det synes jeg. Ja. Skal jeg lige vise Tagrenden, den bare knækket af, efter jeg var deroppe. Ja, du tager mælkekassen, kan ned derfra. Ja, her. Vi laver det syge mælk. Nu kører vi mælkekasseræs. Det er bare kun en mand, der kører, altså, man. Det er slet elkasse. Alle Kasper, så bare køre ned på plankeværket bagefter. Hvad? Bare køre ned på plankeværket. Nu er det mega fedt, du tror ikke dem til os. Kom nu. Og så kører du på den her, eller hvad? Jamen, min fødder. Jeg kan komme op. Her. Jeg holder. Han er fandme bøjet, den fede plads. Det er fedt, de har fandme bøjet nu. Tagrenden. Der kan du godt holde selv. Tagrenden er knækket. Ja, men det er sgu da kun min skyld.
Skal jeg lave trækket her? Ja, lav træk. Kom så. Det er bare min skyld, at jeg knækkede tavren. Du prøver den helt vildt. Ja, men Kasper han sagde, man skulle gøre sådan. Så gjorde jeg det sgu bare. Fuck mig i min humor. Eller, skal I køre ned på mælkekassen, eller hvad? Mathias? Mathias, bare hop op. Man kan sgu da ikke komme op. Fuck, prøv at se min vand mand. Bare gå op derover for helvede. Kan vi? Men, Kasper. Hvem får vi et andet sted hen nu? Jeg skal vi det? Det er fedt. Skal vi det? Vi prøver så at køre ned der på kælken, det kan man godt. Nej, derudover. Ja, derude, det gør du, Kasper. Nej, jeg skal også gøre det. Okay, jeg gør det fandme. Nej, det der lort der. Det gør det bare. Kom med kælken. Men det er jo åndsfæst. Det er lort der på YouTube. Det gør vi heller ikke, med. Jo, jeg ved bare, I gør det. Nej, vi gør ikke. Tag mælkekassen der. Så slet det bagefter. Åh, langt lige ned med. Så er der ikke hvis du sletter bøf, så er der ikke nogen grund til, at vi laver det jo. Nu kan jeg ikke se, hvor den var. Så fik du den bare lige nok. Ja. Fuck, det sætter mig sådan helt brækket. Skal jeg gøre det? Jeg overlevede. Men jeg tager lige